Velkommen til Danmarks Frie Fjernsyn. Vi sender live her fra Nytorv, tæt på Strøget i København. Der vil være børne-tv og underholdning, hvor man kan være med, og hvor man kan også kigge på indtil klokken 3, og efter klokken 3 vil der være voksen-tv herfra. Det, som vi gerne vil med Danmarks Frie Fjernsyn, det er, at vi gerne vil lave et alternativ til Danmarks Radio. Danmarks Radio har meget fokus på meget negative ting, skandaler og meget ting, man kan blive deprimeret af, frygtelige ting i samfundet. Det er det, som de mest bruger deres tid på. Vi vil gerne bruge vores tid på det positive i livet, og hvorfor det er så dejligt at være i live. Og give vores børn den glæde og den taknemmelighed for at være i live, og deres styrke, deres fornemmelse af, at de kan alt, hvad de har lyst til i deres liv. Vi vil gerne lære dem om naturen. Vi vil gerne lære dem, at læring er sjovt. Vi vil gerne lære dem, at de er frie mennesker, og at mange ting i livet kan man vælge selv. Man kan vælge, hvordan man gerne vil leve sit liv. Man kan leve sit liv ud fra sit eget valg. Man kan vælge at leve i balance med naturen, og man kan vælge at synes, at lære nye ting er sjovt, og man kan vælge at leve et liv i kærlighed. På vores kanal på danmarksfriefjernsyn.dk, der har vi en kanal, mig og min mand og mine børn, som er dem, der hedder Skovserne. Vi har også en gæst med i dag med en mand, der hedder Torben, og hans to børn, Melias og Tanne, som skal være med i nogle af vores danseshows og nogle af vores optræden, vi kommer med her om lidt. Jeg kan lige først vise, sådan så I kan se, hvad vores kanal hedder. Kan I tage skiltene, og så lige vise dem frem? Så kan jeg også lige sige, hvem de er. Her er Martha på 17 år, som står for teatersalen, hvor man kan se forskellige små film, man kan lave, og man kan se og synes er sjove. Og hun fortæller også, at kommer der også noget om at lære at læse, og der kommer også noget om at snakke om litteratur og kultur i vores samfund nu, og også historisk. Så har vi Edith. Hun er dramastuderende og balletdanser, og hun står for at lave en masse af vores koreografi til vores film. Og så har vi Dagmar her, som er meget, meget fleksibel og god til at lave gymnastik. Og meget, meget god til at finde på dramatik også. Så har vi Hjalmar her. Hjalmar, han er med, når han har lyst. Og det har han faktisk tit, men det er noget, han vælger selv. Og det er også en anden ting, det er, at vi er frie til at gøre i vores liv, som vi har lyst til. Der er ikke nogen, der bestemmer over os. Så længe vi ikke prøver på at bestemme over andre, så kan vi bestemme over os selv. Godt, tage skiltene ned igen. Ja. Så ikke får ondt i armene. Så vil jeg lige gå vores program for i dag igennem. Vi er noget forsinket på grund af tekniske problemer, men vi gør det så godt vi kan. Det er alle sammen frivillige arbejdere. Vi har købt en lækker sæbe-bobbelmaskine, og det plejer altid at være sjovt. Så man kan komme hen, og når vi tænder den, kan man komme ind og lege med den, men vi har også sæbe-bobler med, man kan komme ind og prøve. Vi har også chippetog med, så ind imellem holder vi nogle små pauser, hvor børn kan komme og røre sig og have det lidt sjovt og lære nogle andre at kende måske. Og vi laver også noget stopdans, og vi laver nogle lege, man kan være med til. Det første, vi har programmet i dag, det er dukketeater, hvor man kan høre om den onde diktator komme. Bagefter så er der en lille pause, så vi lige kan gøre os klar til det næste. Så kommer der også prinsessen på ærten, en pantomime. Og så kommer der et jonglørshow. Og så kommer der lidt naturvidenskab om sæbebobler. Så vil jeg læse Nattergalen højt af H.C. Andersen. Fordi det er også en ting, vi glemmer lidt, det er at læse højt for vores børn i denne her tid. Det er også rigtig vigtigt at kunne lære at sætte sig og fordybe sig i nogle ting, i en tekst. Så kommer der et danseshow. Og så kommer der flere lege, nogle små pauser indimellem, hvor man kan være med. Det er meget vigtigt for os, at fjernsyn ikke bare er noget, man ser på, men noget, man deltager i. Så er det vores program for i dag, for så kl. 3 kommer der noget voksen-tv.
Inden vi går i gang med dukketeater, så vil jeg lige sige et par ting, som man skal huske på alle sammen. Og vi skal huske på alle sammen, at vi er alle født lige, og at vi alle har vores egne tanker og meninger, og vi skal alle behandles ens. De her rettigheder har vi alle krav på, uanset hvor forskellige vi er. Vi har alle ret til at træffe vores egne beslutninger, til at tænke, hvad vi har lyst til, til at sige, hvad vi mener, og til at dele vores tanker med andre mennesker. Vi har alle ret til at leve på vores egen måde, og til at nyde godt af de ting, som videnskab og erfaring lærer os. Ingen kan tage disse rettigheder og friheder fra os. Vi skal huske på, at den personlige frihed er ukrænkelig, og enhver er berettiget til på tryk i skrift og tale og offentliggøre sine tanker. Det er vigtigt at lære vores børn. Censur og andre forebyggende forholdsregler kan aldrig nogensinde blive indført. Borgerne har ret til, uden forudgående aftale, at samle sig. Så alle har ret til at samle sig altid i forhold til grundloven, så mange man har lyst til i Danmark. Det er vores fantastiske grundlov, som vi kan være meget taknemmelige for. Og så skal vi allermest af alting skal vi huske kærligheden. Kærligheden er langmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler ikke. Opblæses ikke. Gør intet usømmeligt. Søger ikke sit eget. Lader sig ikke ophisse. Bærer ikke nag. Glæder sig ikke over uretten, men glæder sig over sandheden. Den tåler alt, tror alt, håber alt og udholder alt. Nu vil vi gå videre til vores dukketeater, så hvis I, der er stadig lidt stole, så hvis man vil sidde og få en god plads, så kan man komme og sætte sig ned. Velkommen til Danmarks Frie Fjernsyn.